op med at være patetisk. Stop, far. Stop, far, hold op. Det hun siger, det er, jeg er kommet med min søn. Jeg overvejer at blive skilt fra min mand. Vi har været gift i 16 år. Jeg har det svært i forholdet. Jeg er kommet for at få rådgivning og måske hjælp. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad det er, hun vil bruge os til. Mikko. Hvor smålig. Meget. Har du lyst til at besøge hende? Hvad? Kunne være, hun sad og ventede på os. Nej, jeg tror, jeg venter på dig. Det er ikke noget med mig at gøre. Pia, hvad er det der nede på stranden? Er det lig? Ej, Lina, det gør mig totalt bange. Det ligner 2 døde børn. Efterladt lig. Du er jo totalt fucked up.